Niveau Høj 3 ligger i Niverød, der er en del af Nivå by. Ejendommen er fra 1982 og består af 11 boligblokke med i alt 184 familieboliger. Afdelingens boliger er på 1-4 værelser. Og nøjagtigt ligesom ejendommens udseende fremstår indretningen gennemtænkt og funktionel med rum i varierede størrelser, og en tagterrasse, der sikrer beboerne en misundelsesværdig udsigt helt over til Sverige. Udenfor er der tænkt på børnenes trivsel med en ny legeplads. Og så har afdelingen fokus på sikkerhed med overvågningskameraer, der gør det nemt at registrere aktiviteter i området. Niveau Høj 3 skiller sig ud ved at give adgang til en række imponerende fællesfaciliteter, heriblandt en badmintonhal. Men man behøver ikke at blive indendør for at røre sig. Nivå er en livlig handelsby med masser af spændende forretninger, eget bibliotek, praktiske servicebutikker og et bredt udvalg af offentlige transportlinjer, der kan bringe dig helt til København på godt en halv time. Der er masser af grunde til at blive hængende, både på grund af Nivå Havn og den flotte natur med skov, strand og Øresund lige uden for døren.